Til den her video. I dag skal vi spille lidt Fortnite som en af mine venner, Frederik. Og vi skal bare prøve at vinde Kronmøn-serie. Så lad os hoppe over til skærmen. Så nu er vi inde i Fortnite, og vi skal lande slottet. Se her. Lad os prøve at vinde. Vi skal vinde Kronmøn. Måske, inden da vi stopper videoen, så måske, så kan det være, at vi er heldige at få Kronmøn. Og nogle af jer derude, I har lagt mærke til, at altså hvis i går der spillede vi faktisk et game, og så landede vi her ved slottet. Og så fandt vi en ugle. Og det er sådan en ugle, man kan styre på en skærm. Hvor man har fået sådan en, hvor det er ligesom ikke, det er ikke en gomme, men det er bare sådan, så kan man flyve rundt med en ugle og usten af folk. Så det var meget sjovt. Får mig lige nogle match. Jeg ved ikke hvor. Ej, jeg håber ikke. Se, vi skal bare prøve det. Ui, jeg håber, at der er noget godt i. Prøv at vende. Der er splashes. Har du splashes? Ja, jeg har nogle sindssyge splashes. Nej, du har allerede en lille shotgun. Okay, der er splashes heroppe. Jeg har ikke... Jeg har ingen... Har du ordnet diamond chesten? Ja. Nej, der er ikke en. Hvor er bossen henne? Han er ikke her. Jeg tror godt, jeg ved, hvor han er. Se. Ved du, hvor han er? Der er en shotgun her. Bare sådan, så du ved det. Nu kan I se mit loot hernede. Milo, og det kom er her. ikke så godt loot. Milo, kom lige herop. Hvor? Eller, jeg kommer lige ned til dig, fordi jeg ved godt. Heldigvis er splashes. Valdemar. Kan du filme lidt over på min skærm? Se, men I ser lige Frederiks skærm lige om lidt. Se. Ved du, hvordan er du kommet derop? Hvordan kan du bygge? Jeg kan jo ikke se noget. Jeg kan ikke se dit byggeri. Jeg går lige over der. Nu filmer min lige ved mig igen, så lad os bare... Har du taget shotgun, Frederik? Jeg lå. Så vi gerne vil have... Hvor? Jeg lå sådan en shotgun et sted. Jeg var helt oppe på toppen, og så kiggede jeg ned. Og så hvordan kunne du komme derop? Jo, det shotgun er taget. Milo, kan du ikke lige bygge op til mig? Jeg har ikke så mange match tilbage. Jamen, Milo. Så. Men har du... Nej, så skal jeg bare... Nej! Du var tæt på, at jeg kom til at runde. Nej, en blå skar. Nu har jeg et liv. Heldigvis har man splashes. Nej! Okay. Bare find nogle våben. Jamen, der har man tjent på mig. Jeg har OP-våben. Okay. Plejer det ikke være i hverken kiste? Nej. Det tror jeg. Jo, det plejer der at være. Bare find noget godt loot. Jeg har ikke lyst. Jeg går bare lidt rundt her. Så jeg kan finde lidt loot. Der er en chest lige dernede. Jamen, der er også en kiste der er henne. Prøv at kigge om bagved. Der er ikke noget. Jeg har lige taget et flag. Nej, jeg røg ned i vandet heldigvis. Jeg har en shotgun. Milo, jeg kan se ham der. Milo, jeg kan se den der boss. Ja, bare gå hen til bossen. Gå hen til bossen. Nå, men det er fordi, at jeg kan se den heroppe. Og der står crew. Milo, hvis jeg har en hammer, så vil jeg gerne have hammeren. Du får sværgånden. Okay. Fordi jeg er god med hammer. Det er jeg rent faktisk ikke så god til hammer. Det så jeg godt. Det er fordi, vi spillede lige før vi lavede den her video. Og der så jeg Milo, han var ikke så god med hammer. Nej, jeg har 2 big shields, men jeg bruger... Så lad os håbe, det går bedre. Okay, hvis det går ind her. Nej. Nej. Der er en hemmelig chest. Bare lad være med at tage den. Lad være med at tage den. Jamen så kom. Milo, skal jeg vise dig, hvor det er? Jeg er. Hvor er du? Milo, kom. Jeg kommer. Jeg er hernede over det der. Okay, jeg der er et træ, så du kan hoppe ned på træet.
Så skal jeg lige vise for jer. Jeg har fundet hammeren. Jeg har fundet bossen. Okay. Jeg kommer. Er det efter dig? Ikke helt endnu. Jeg skal lige prøve at ramme headshot. Jeg ramte headshot! Sygt. Shit. Jeg har lige fundet bossen. Jeg skal nok dræbe Han ham. står på pickaxe. Okay, kom så. Du kan tage ham bagfra. Skynd dig. Hvor er han henne? Han er derinde i rummet. Okay, han er her. Jeg står lige bag ham. Han miner ind. Nej! Jeg ramte ham med en sværgun. Har du åbnet den der kiste? Jeg står lige bag ham, hvor jeg ramte ham. Nej! Irriterende. Nej, jeg håber, jeg kan få lov til at tage den her. Ui. Milo, du skal helt. Kom ind til mig. Hvad er han bag her? Kom nu, Milo. Kravl op. Bak. Jeg kan ikke. Jeg har kun 3 liv. 2, 1. Ej, jeg kunne ikke nå ham. Skynd dig til ørnen. Nej, jeg har Løb. det. Jeg kan ikke nå det. Tag kisten, der plejer at være en hammer i. Han er lige bag dig. Ej, så jeg kunne se, der døde vi lige. Fordi at Jeg tror klar. bossen var så syg. Det var lige et til game, så Så vi er lige vendt tilbage igen, så ja. Men vi vil bare tak fordi I så med. Så